Monique Hartmann, jeg er organisationspsykolog, og jeg arbejder med ledelsesudvikling og trivsel og stresshåndtering. Og hvordan har du arbejdet med det hidtil? Jamen, jeg har ofte holdt temadage, lavet lederudviklingsforløb, så jeg er meget vant til at stå foran en hel gruppe og arbejde med dem og prøve at lave faciliteringer, lave læring i et rum, hvor man bruger hinanden, og hvor man også kommer noget teori på. Men så har du deltaget i den her uddannelse i systemisk opstilling i organisationer. Hvad lærte du på den uddannelse? Jeg synes, det er en banebrydende metode, fordi man bruger sin krop. Altså, man bruger den viden, der er lagret i sin krop, mere, end man har gjort før. Vi er utrolig kognitivt fikseret. Alt skal være bevist, og alt skal være gennemtænkt. Og vi glemmer en gang imellem også, at der er rigtig meget viden, der også ligger i vores krop. Og den her metode er faktisk ikke bare, at vi ved, at der ligger viden der, men det er faktisk en metode at få den op, så vi bliver bevidste om den. Fordi den meste viden i vores krop er ubevidst. Og det her er faktisk et redskab, hvor man kan få viden fra kroppen op til hovedet og bruge det til noget. Hvordan kan det være vigtigt i for eksempel en virksomhed? Jamen, det kan være vigtigt, at vi mange gange oplever nogle grupper, der er låst fast i, og at man prøver at snakke om det, og man snakker, og der sker ikke virkelig noget. Hvis man så på en eller anden måde prøver at tænke på, jamen altså, hvorfor bliver det her ved med at gentage sig? Bruge det der med at kigge på mønstre. Det er faktisk også noget, at jeg bliver meget, meget mere bevidst om. At spørge ind, sådan, er det her sket før? Er der nogle mønstre? Og prøve at kigge på, hvilke mønstre har der været i den her organisation. Så på en eller anden måde kan de godt sige, ja, men det her bliver vi ved med at gentage. Hvorfor gør vi egentlig det? Man kan jo ikke bare starte fra bunden af. Altså, jeg har jo masser af værktøjer med i bagagen, som jeg stadigvæk er rigtig glad for, men som jeg nu bruger kombineret med noget, eller på en anderledes måde. Jeg synes bare, at jeg får mere ud af faciliteringer, når jeg tænker i det her tankesæt af systemisk og mønstre og ting, der gentager sig, og også prøver at kigge meget mere på dynamikker. Jeg kigger mere på, at når man har en gruppe, hvor der kan være en person, der ikke fungerer godt, at prøve at kigge på, jamen, hvad er den her persons symptom for? I stedet for at sige, hvorfor er den her person så vanskelig? Og så prøve at kigge på, hvad vil der ske, hvis man tog den person ud af det? Vil der være en anden en, der vil blive symptom for det? Og med opstillingsmetode kan man faktisk prøve at sige, lad os lige prøve at stille op, se hvordan det virker. Hvis den her person nu ikke var der, vil så problemet være væk. Og mange gange er det jo ikke, fordi mange gange er personer jo bare et symptom på et problem, der ligger i dynamikken i hele gruppen, eller i virksomhedens historie, og det er den indfaldsvinkel, der er helt nyt, synes jeg.